Velkommen til Hvidtfeldt Gård. Mit navn er Tony Læksgaard, og jeg har siden 2008 haft Hvidtfeldt Gård. Og vores virksomhed den producerer grise til eksportmarkedet og hjemmemarkedet. Og jeg vil vise lidt rundt på bedriften, hvad vi egentlig går og laver i dagligdagen. Jeg gør selvfølgelig ikke det hele på Hvidtfeldt Gården. Jeg har utrolig engagerede medarbejdere, som sørger dagligt for at passe vores dyr, marker og natur. Vores bedrift bygger på kvalitet, som vi sikrer igennem vores råvarer fra lokale landmænd og os selv. Vi holder ugentligt møder, hvor vi briefer hinanden i, hvad der sker rundt på bedriften. Udover vores medarbejdere er vi 3 generationer, der giver en hånd med i dagligdagen. Der er mine forældre, som oprindeligt startede virksomheden i 1979, Inger og Kurt. Så er der Karina og jeg, der overtog bedriften i 2008. Og så har vi vores 3. generation, vores børn, August, Lærke og Lauke, som giver en hånd med. Som landmand er det utrolig vigtigt, at medarbejderne fungerer, men ydermere er det også vigtigt, at vores dyr, natur og omgivelser omkring os fungerer. Det ligger mig meget på sinde, at jeg kan se ikke kun økonomien den vokser, men også omgivelserne omkring os de tilpasses og bliver bedre. Når vores grise forlader vores bedrift, bliver de sundhedstjekket af Fødevarestyrelsen, som kommer og tjekker alle grisene, om de er transportegnede og er klar til at køre. Min drøm er at fortsætte med at drive et bæredygtigt landbrug. Tak fordi I så med.